Hvad så? Hvordan sker den? Det går rigtig godt. Fortæl mig, hvis du nu havde en stor armbold, hvad vil du så gøre ved den? En stor armbold? Hvis du kunne spænde ben på for eksempel en fodboldspiller, hvad skulle det så være? Så skulle det helt klart være en Brøndby-spiller. Michael Silberbauer. Ja, det er helt i orden. Ham kan vi godt tage. Hvad synes du om den nye ungdomssekretær? Det ved jeg ikke rigtig. Nu har jeg jo ikke oplevet ham særlig meget. Hvad hedder han? Det kan jeg da ikke huske. Hedder han ikke Jens? Prøv at gætte igen. Lars? Hvad kunne det være fedt, hvis han hed? Er det en mand? Ej, det var fedt, hvis han hed Jesus eller sådan noget. Jesus. Ja, det kunne da være meget fedt. Hvad siger navnet Anders Møberg dig? Ikke rigtig noget. En person, der hedder Anders Møberg, hvad laver sådan en? Det ved jeg ikke. Gør toiletring. Ja, det tror jeg. Hvad tror du, den nye ungdomskonsulent hedder? Ja, eller i hvert fald landsungdomssekretær. Det har jeg ikke så meget styr på. Tror jeg ikke. Hvad tror du så, hvis for eksempel en, der hedder Anders Møberg, hvad tror du sådan en laver? Han er kontormand eller sådan noget. Du kan ikke være den samme, kunne det? Hey, du snakker med mig. Anders Møberg, han er Danmarks et eller andet konsulent. Konsul. På Haiti. Ja. Kunne du ikke lige prøve at kaste med nogle håndtegn, som du har lært i dag? Nej. Kunne du ikke godt være sød og fortælle mig navnet Anders Møberg? Hvad siger du dig? Hvis du skulle sige undskyld til nogen nu, for noget du har gjort en gang i dit liv, og hvad vil du så sige undskyld til? Jeg vil sige undskyld til min mor, fordi jeg ikke var bedre til at tage opvasken. Hvis du forestiller dig en, der for eksempel hedder Anders Møberg, hvad ser du så for dig? Min farfar. Hvad har Anders Møberg og Michael Silberbauer til fælles? Ja. Den nye kattedronning er fundet, og vi har fået et eksklusivt interview med hende. Kan du være sød og fortælle mig, hvad i alverden går din hovedbeklædning ud på? Det er fordi, at rigtige prinsesser går med kronen. Hvilken form for opmærksomhed omkring din person giver sådan en ting der? Den giver en meget positiv respons for folk. De synes, at det er rigtig sjovt. Folk de ser på den og griner. Det gør de, ja. Vil du have den prinsessekiks? Du forsøger at lave et emneskift. Kun et lille lidt. Hvor er du fra? Randers. Hedder du Anders? Nej, det gør jeg ikke. Men du er fra Randers? Det er. Hvad skal I bruge de der planter til? Det er til i morgen til gudstjenesten. Der står en med en hat på, som hjælper dig. Gør du det? Ja, det er bare, hvis du ikke lige havde set hende. Ja, det må jeg lige se. Kan du gøre noget for at hive den her samtale op på et mere intellektuelt plan? Ja, jeg kan fortælle, at jeg skal ind og stå i 18 plus nu. Og det der 18 plus, hvad synes du, der er fedt ved det? Vi sælger en masse ting jo. Så det er altså økonomien? Hvad siger du? Det er økonomien, du går op i? Ja. Tager du af kassen? Nej. Navnet Anders Møberg. Ja. Hvad siger det dig? Ikke rigtig noget sådan lige. Hvis du skal forestille dig en, der hedder Anders Møberg, hvad vil han så lave? Springgymnastik, tror jeg. Han går rent. Altså, jeg tror, han laver noget med... Jeg har sådan en forestilling om, at han kunne finde på at lave sådan noget med gymnastiksal og sådan noget, tror jeg. Det ved jeg ikke. Måske spille en eller anden sport. Bolsjemær. Han vil lave bolsjer? Ja. Hvorfor tror du, at Anders Møberg vil være sådan en, der lavede bolsjer? Kan du køre det? Møberg. Bolsjer. Møberg og bolsjer, det rimer på hinanden ligesom. Så er ren logik. Kan I kaste nogle håndtegn? Det er jo, jeg tror, vi kan. Må jeg lige se nogle håndtegn? Jo, der er mig. Ja. Ja, så meget. Anders Møberg, hvad laver han? Han går vel og spiller fodbold et sted, tror jeg?